Hej folkens, så velkommen til den her video. I dag skal vi spille lidt mere Faction. Som I kan se, så har jeg fået mig med det, og så i dag skal vi have udhulet mit værelse. Det bliver sådan en room turn i dag i Minecraft. Det bliver sådan rimelig fedt nok. Så åbner vi det op. Vi miner sgu lidt for langt. Det er fandme ikke skid. Vi skal fandme have et fedt hus. Vi skal have ret. Der kunne fandme komme længere. Det var sgu det passer for mig. Vi skal bare have lavet kister med det hele. Vi skal så kister have rimelig meget power. Så claimer vi skulle lige her. F claim. Det var sgu claimet. Det var sgu easy nok så. Nu skal jeg hente mine kister. What? Det er ikke mit lort, det derovre. Det er det fandme mit lort. Skal vi lige tage nogle kits også? Det kan vi sgu lige så godt. Daily. Vi kan fandme lige sådan her, så skal vi fandme have nogle ting, når vi skal. Så skal vi fandme have noget crack. Fedt nok. Ja. Yes. Jeg ved ikke, at jeg skal bruge til, men det skulle lige meget. Jeg har nemlig meget lort på, men jeg skal ikke tage alt det lort her. Og sådan ser mit hus ud. Så jeg siger, der er faktisk en hel del lort. Så vi har to. Her vil have en kiste, der bliver blocks i. Jeg ved godt, det har lavet en fejl. Så bliver man forbløffet af mit hus. Der er sgu nogle ting i, så det gør sådan sådan ting. Så er det sådan stueetage-agtigt. Nemlig kit dele, tager vi kit starter. Det kan vi sgu lige så godt. Vi skal tage så meget kit vi kan. Muligt. Jeg skulle lige se nogle ting med her. Der skal være sådan nogle ting her i.
snart gang i det store mening. Jamen, jeg flytter ned, og så min ven, han flytter ovenpå. Så kan man lige så godt gøre. Vi alle hellere bo ovenpå, nede, når man er ovenpå. Så har faktisk lavet et nyt signal her. Ui. Ja, så er det fejlet lidt her. Det kan jeg sgu godt lige sige det. Du skal ikke fejle, det gør jeg. Du har fandme fejlet, det gør jeg. Du har fucking ikke fejle. Det er fucking ringe af mig der. Det er fucking ringe af mig at fejle. Det må jeg altså undskylde. Så du er mit signal igen. Ja. Vi skal lige fail. Det skal jeg have lavet. Det er fandme ikke det bedste, jeg har fået lavet. Jeg har fandme ringet at lave sådan noget med redstone og sådan noget lort. Det er nok den ringeste her. Så skal vi altså blande nok i så meget, vi skal udvide det om lidt her. Det er det svint. Så næste her, så er det sådan her. Jeg ramte fandme helt den plade, jeg gør. Jeg fandme har meget power, jeg skal fucking claim. Jeg får en kul i gulvet, det skal vi fandme have. Vi skal bare have det hele, vi skal bare have det hele, man. Jeg tror, det bliver bare fucking fedt, man. Kan I fatte det, man? Jeg kommer på det. Nu skal du lejligheden, men nu starter vi. Okay, snart er det for mig. Okay. Han er lort. Det er jo lejlighed til. Så er der gerne at sige tusind tak, fordi I gjorde så med den her video. Hej.